Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg have springundervisning med Sam. Jeg glæder mig sygt meget og sådan noget. Jeg ved godt, at jeg virkelig meget laver video med springundervisning, men jeg har bare virkelig ikke andet at lave video med. Og jeg ved bare, at det er det eneste, sådan, jeg nærmest lægger op. Eller en video har jeg lagt op med det, men altså sådan, jeg ved godt, at det er det, jeg allermest lægger op. Men, så det må I undskylde. Men ja, det er bare sådan springundervisning igen. Og hvis I spørger, hvad for en trøje jeg har fået på, så er det en, jeg fik i fødselsdagsgave, fordi det lige har været min fødselsdag. Juhu! Så nu skal jeg egentlig bare lige have ridetøj på. Oh my god, hvis jeg kan finde noget. Hvis der er noget i mit skab, som jeg rent faktisk gider have på. Nej. Så går jeg bare hele vejen ud på badeværelset, og så prøver jeg at se, om jeg kan finde noget der. Det bliver de her ridebukser, jeg har på lige nu. Oh my god, der er kommet blitz på. Men det bliver de her ridebukser. Jeg tror også, det var de samme som sidst. Men ja. Så nu har jeg egentlig lige på mine ridebukser på. Og taget en æblejuice, fordi jeg skal have noget at drikke. Og så tænker jeg bare snart, at jeg skal ud på rideskolen. Så jeg tænker, vi ses derude. Så nu er jeg ankommet til selv, og nu skal jeg til at have noget udstyr på, fordi at jeg skal snart ride. Og Ronja filmer. Tak til Ronja and the Ponies. Gå ind og følg hende. Hendes navn kommer til at stå heroppe. Hej YouTube igen. Det var mig, der filmede. God. Du ser så nuttet ud, men rent faktisk, så er du faktisk mega meget fjollet, eller fræk. Jeg ser det, jeg siger. Du er ved at bide min hånd af. Tak for det, Coco. Så, det er virkelig mørkt. Men så nu skal der vi egentlig bare lige varm. Ej, man kan overhovedet ikke se. Nej, det kan man virkelig ikke. Men, Ronja, hun sidder på sin racerpony. Kan man se der? Jeg ved ikke engang, om jeg filmer ordentligt. Nå, men Ronja, hun sidder... Fuck, vi var lige ved at gå ind i den spand der. Shit, jeg skal holde øjnene op. Men Ronja, hun sidder på sin racerpony. Og så, jeg synes ikke, han var så frisk, da vi sådan... Jeg skulle op, fordi altså, han gik bare tilbageagtigt og sådan noget, sådan, om han ikke rigtig havde lyst. Så jeg tænker bare, at jeg sparer på energien, imens vi skal sådan springe og sådan noget. Så derfor sparer jeg lidt på energien i opvarmningen og sådan noget, fordi jeg ikke beder ham om for meget, ikke beder for meget om ham, fordi at jeg ellers sådan, ved jeg ikke, om han har noget, ellers så ved jeg ikke, om han har noget energi til noget, der vi skal ride. Men ja, jeg tænker bare, at vi ses, når jeg skal springe. Så nu er Sam lige blevet siddet af. Ja, det gik virkelig godt til springningen. Ja, hvordan synes du, det gik? Hvad synes du, det var godt? Det hele faktisk. Jeg synes også, det var virkelig godt. Sam var virkelig god. Vi havde nogle... Det er virkelig lidt positivt. Vi havde nogle lidt... Skøre hop. Ja, det havde jeg i hvert fald også. Som, ja. Men jeg synes egentlig, der skete ret meget og sådan noget, så jeg tænker, vi runder videoen af her. Så hvis du godt kunne lide videoen, så må I meget gerne like og subscribe til min kanal. Og abonnere, eller det abonnere. Ja, okay. Og så tryk på klokken, hvis I vil have notifikationer fra, når jeg lægger video op. Og så tænker jeg bare, vi ses i næste video. Hej.